Vi er nu færdige med den dynamiske halsundersøgelse og har konstateret, hvilket ben hesten er halt på og i hvilken grad. Næste punkt er nu at få lokaliseret problemet i benet. Hertil anvender vi en række forskellige metoder og teknikker, som vi vil komme lidt ind på i den her video. Før eller efter den dynamiske undersøgelse vil vi have lavet en indledende klinisk undersøgelse, hvor man vil have mærket det pågældende ben grundigt igennem, være med særlig fokus på eventuel hævelse, varme eller ømhed for tryk. Hvis nogle af disse parametre er til stede, et givet sted på benet, vil det rette vores fokus på netop det område. I den foregående video, hvor jeg gennemgik halshedsundersøgelse her ved Højgaard Hestklinik i Aarhus, der viste jeg, hvordan vi ser hesten både på hår og blød bund, samt foretager bøjprøve. Med det kliniske mønster, der menes, at enhver halthed har sit eget kliniske mønster. Det vil sige, at nogle haltheder fremstår tydeligere eller værre på hårbund frem for blødbund, mens andre er på blødbund frem for hårbund, og nogle haltheder bliver tydeligere ved bøjprøve, mens andre ikke gør. Et sådan klinisk mønster kan give en dyrlæge mistanke til, hvilke regioner der kan være årsagen til haltheden, men det giver ikke et direkte kobling til et specifikt skade. Endelig så benytter vi os rigtig ofte af blokader til at lokalisere problemet i benet. I den humane verden der er en blokade faktisk at få foretaget en behandling, hvorimod i hesteverden der er en blokade det, at vi lokalt bedøver en given region. Hvis hesten bagefter er tydeligt mindre halt, så ved vi, at skaden befinder sig i den givne region. Blokader deles op i to typer af blokader. Den ene er altså ledblokader. Det er, hvor vi sprøjter lokalbedøvende medicin ind i selve ledet. Det kan f.eks. være et hovled, et kronled eller et kodeled, eller et af de andre led i kroppen. Den anden type er en såkaldt naveblokade. Der finder vi i stedet for en nerve, sprøjter lokalbedøvende medicin ind omkring den, og hvorefter man i grove træk har bedøvet regionen nedenfor der, hvor lokalbedøvende medicin er sprøjtet ind. Både for led- og naveblokader gælder det, at de ikke er specifikke for én skade, men at de i stedet angiver, hvilken region skaden befinder sig i. Ud fra den indledende kliniske undersøgelse, halthedens kliniske mønster og blokader, har vi nu lokaliseret problemet i benet. Næste skridt vil være at stille den eksakte diagnose inden for den region. Hertil bruges røntgen og scanning, sammen kaldes det billeddiagnostik, og netop dette er temaet for vores næste video her på Højgaard Hesteklinikks Facebook-side. Følg med!